Godaften og velkommen til den her video. Jeg vil godt have, eller jeg har lige lavet en YouTube-kanal, og vi starter med at lave en YouTube room tour. Så ja, så bare kom. Så det her, det er alle mine pokaler, jeg har vundet i cyklen. Og så her, der er mit nummer fra i år, nummer 16, og det er i uge 11. Og så her, der er det sidste uge, der kom jeg 64. Og så det her, det er mit licenskort, faktisk. Og så mit andet licenskort. Og så det her, det er min cykelbriller. Her der er nogle fodboldkugler. Fodbold. Så er der en fodbold i en ven. Her der er der bare sådan nogle sofa-agtige. Så noget, man smører med og så lige alt muligt. Og så heromme, der er der sådan noget spids der. Og man sådan synes, at det popper. Det magter jeg ikke til lige nu, så. Her er der en lille sjov hoppebold. Jeg ved ikke, om det er en hoppebold. Okay, så her han der med en skab. Og man kan se, at jeg er ret god, fordi... Okay. Første plads. Uge 11. DM i holdløb. 2017. Så jeg er faktisk Danmarksmester. Så her der er der sådan nogle to. Jeg har fået min stopper. Så her der er der lige en fidget spinner. Den er faktisk ret sej. Vi kan lige prøve at se den. Den blev vi lige... Ja, den ligger vi bare i. Nej, vi tager ikke lov på. Fordi det magter vi til. Herinde der er der sådan nogle mega nice svær. Det er sådan på tværs, og så det her, det er min højtaler. Den er rigtig nice. Så her der er der bare noget, jeg har lavet i skolen. Og så her der er der bare alt muligt lort. Og så min skoletask. Den er sådan, jeg er ikke glad for den, fordi jeg er ikke glad for at gå til skolen. Her der er min iPad til at lade nede i den der lomme. Nej, den lader ikke lige nu. Men min telefon, den er til at lade i hvert fald. Og så kan vi lige tage den, hvis vi kan finde ud af. Og jeg har faktisk sådan en sove. Den fik jeg til min fødselsdag. Og det er faktisk den 11. juni. Så jeg vil godt sige tak, fordi I så denne her video. Og så hvis I godt kunne lide videoen, så giv den et like. Og så hvis I er nye på kanalen, så subscribe lige. Yeah. Do it for a day.